Det er fantastisk, at vi er nået dertil med genopretningen af Vejle Å og den vilde havørredbestand, at vi i dag ikke behøver at sætte fisk ud i åen længere. Der er ikke sat fisk ud siden 2008, og det betyder, at de havørreder, som vi har herude i ådalen lige nu, det er vilde fisk. Det er fisk, som er afkom af åens egen produktion. Gydningen den foregår på de her lavvandede stryg, som vi har i Vejle Å, hvor vandet løber hurtigt, og vi har en gruset bund. Og det giver en helt unik chance for at komme ud og opleve de her havørreder, fordi de er meget synlige på det her tidspunkt. Det man så skal huske på, at det her det har jo ikke altid været tilfældet, at man har haft en chance for at kunne komme ud og opleve de her gydende fisk. For 30-40 år siden, der havde vi en Vejle Å, som var fyldt med spærringer, som gjorde, at havørreden havde svært ved at svømme fra åen og ud i fjorden og omvendt. Der ligger altså mange års hårdt arbejde og vedholdende arbejde bag ved den her succes, som et arbejde, som er udført af kommuner og amt og sportsfiskere. Men hvor godt har det så virket med de her mange indsatser, som er blevet udført? Det ved vi faktisk ikke. Vi ved ikke, hvor mange havørreder, der trækker op i Vejle Å i dag. Vi har en fornemmelse af det på baggrund af de lystfiskerfangster, som hvert år bliver gjort i åen. Men vi ved reelt ikke, hvor mange fisk der er herude. Derfor har vi i Vejle Kommune allieret os med fiskebiologerne fra DTU Aqua og har her i efteråret 2024 været ude i hele Vejle-systemet og lavet en grundig undersøgelse af opgangen af havørred i åen. Det har som sagt krævet mange ressourcer og hårdt arbejde fra først Vejle Amt og siden Vejle Kommune at genskabe den vilde havørredbestand, der i dag er i Vejle Å. Potentialet i Vejle Å er langt fra indfriet, men vi er godt på vej. Vejle Å er blevet et levende eksempel på, at hvis man arbejder målrettet på at forbedre vandkvaliteten, fjerne spærringerne, genslynge åen, udlægge grus, sten og træ, reducere vedligeholdelsen og det hele taget genskabe det naturlige, dynamiske vandløb, så er det også muligt at genskabe en sund og vild havørredbestand. Miljøtilstanden i Vejle Å tilbage i 60'erne og 70'erne var faktisk så dårlig, så det var helt og aldeles uegnet som opvækstområde for havørreden. Vedligeholdelsen af åen var ekstremt hård med mange grødeskæringer i løbet af et år og hyppige opgravninger også af åen. Så man har fjernet hele grundlaget for en sund havørredbestand ved at lave de her tiltag her. Og det var også en af årsagerne til, at man i start 80'erne begyndte at lave opdræt, fange moderfisk ind, og så lave opdræt og så sætte fisk ud, så der trods alt var nogle havørreder at fange for lystfiskerne. Der var den havørred der, så du det? Jeg ved ikke, du fik den, Anders. Det var der en havørred, der sprang der. Den har vi lige bestilt her. Ja, og det er lige når vi talsætter det der, hvor dårligt Vejle Å faktisk har været. Der har stort set ikke været en havørred i åen, og så lige pludselig så springer de her bagved. Op igennem 90'erne får man jo virkelig opmærksomhed på, at åen er udfordret. Og det gør, at på det tidspunkt Amlet går ind og laver en masse vandløbsforbedrende tiltag. De fjerner spærringer, de lægger gydegrus ud, de lægger sten ud. Man reducerer lidt i vedligeholdelsen og hele tiden har et fokus på at forbedre forholdene for havørreden i åen. Den nuværende bestand i Vejle Å, den har sådan været relativt stabil over de sidste 5-7 år. Og det vidner jo om, at vi i hvert fald har gjort det rigtige med de tiltag, der er lavet i åen. Så i dag, der tror jeg, at vi har en sund og stabil bestand herude, men det er jo så noget af det, vi så får svar på igennem vores opgangsundersøgelse. Er det mange? Ja. Havørreden i Vejle Å starter livet i gydebakken som et lille æg. Og det æg klækker, lever ørreden 1-3 år i vandløbet, inden det svømmer til havs, som det vi kalder smolt. DTU Aqua har været med til at undersøge ørredbestanden i Vejle Å i mere end 30 år. Store og naturlige tætheder af ørredungefisk er en afgørende forudsætning for en sund og robust havørredbestand. De fisk, der overlever kamp om standpladserne i åen, bliver nemlig til smolt og svømmer ud i havet. Derfor så er havørredbestandens størrelse direkte påvirket af den mængde af smolt, som vandløbet kan producere.
november måned er vi i et af de store tilløb til Vejle Å, nemlig Egtved Å. Vi har allerede fanget nogle havrødder. Vi har fanget nogle, som vi har mærket i oktober måned, og vi har også fanget nogle nye fisk. Men det er ikke kun havrødder, vi har fat i. Hvis man ser i bakken her, så kan man faktisk se flere forskellige årgange af de ørreder, der lever i åen. Fra de mindste her, som er 7-8 cm store, det er yngel, som er kommet frem af gydebankerne her tidligere i år. De er godt et halvt år gamle. Så er der en størrelse større her. Den er måske 1,5 år gammel, og den vil sandsynligvis svømme ud i fjorden som toårsmold her til foråret. Og til sidst så har vi en tredje størrelse, der har valgt noget helt andet. Den er blevet simpelthen til en bækørred. Man kan se de her karakteristiske røde prikker, både på siden og på fedtfinden her. Og selvom den ikke engang er meget mere end 20 cm stor, så kan den altså sagtens deltage i gydningen og bidrage til, at der kommer fisk i Vejle Å-systemet i de kommende år også. Altså, lystfiskerne repræsenterer jo en gruppe, som reelt bekymrer sig om tilstanden i vandmiljøet. Og er der ikke nogen, der har kendskab og bekymrer sig om, at det ser skidt ud derude, så er der heller ikke nogen, der ligesom får bragt det til torvs og sørger for, at der sker nogle forbedrende tiltag derude. Så lystfiskernes rolle har været utrolig vigtig i den massive forbedring, som er lavet i Vejle Å-systemet. Vi har som lystfiskere gjort den store forskel, fordi vi har brugt rigtig mange mandetimer på at skabe bedre vandløb. Fremgangsmåden i vandplejen i Vejle Å har udviklet sig sindssygt, for vi er gået fra, at vi har fjernet lidt træer og lidt rør, og vi har fjernet lidt grene, der har lagt hist og pist. Og på et tidspunkt så gik vi sammen med DTU Aqua, som ser oppe i Silkeborg, og som også ser med de her fiskeplejeplaner. Der gik vi aktivt ind i at prøve på at lave kursus, sådan at man kunne blive bedre til at lave gydebanker. Det er sindssygt vigtigt, at vi også som foreninger og som lystfiskere sørger for, at der er fisk til den næste generation. Derfor må vi ikke stoppe med vandplejen. Fordi det går godt, så behøver vi ikke at stoppe. Så skal vi faktisk bare finde ud af, hvor er der så mulighed for, at vi kan gøre det her bedre. Der kommer ikke en dag, hvor vi kan stoppe med at være vandpleje. Der kommer en dag, hvor vi kan sige, at vi har gjort det rigtig godt, og vi har sørget for, at der er fisk, og der er liv til den næste generation. Selvom der er enormt dårlige miljøforhold i vores fjorde og kystnære farvande, så formår havrødderne faktisk at trives. Det er enormt håbefuldt og inspirerende i forhold til at prioritere det arbejde, der skal til for at genoprette vores ådale og vores vandløb. Altså, opgangsundersøgelsen er jo lavet, fordi vi har en interesse i at vide, om de mange indsatser, som er sket igennem efterhånden mange år, om de virker. Og hvor godt virker det, ikke mindst. Vi har en fornemmelse, men vi har jo ikke et eksakt tal på det. Og hvis ørreden har det godt, hvis havrødden har det godt, så er den også indikator for, at resten af biodiversiteten, resten af ådalen, resten af de mange andre dyr, der lever nede under overfladen her, har det godt. Og det kan havrøddeopgangsundersøgelsen her være med til at vise os. Ved en opgangsundersøgelse, der undersøger vi, hvor mange havrødder, der vandrer op i Vejle Å for at gyde. Det gør vi ved at mærke fiskene, sætte dem tilbage i vandløbet, og så komme tilbage senere og genfange dem. Ud fra forholdet mellem de mærkede fisk og de umærkede fisk, kan vi så komme med et estimat på, hvor stor opgangen er. Der er lavet mange miljøforbedringer i Vejle Å, og i dag er der et aktivt og omfattende rekreativt fiskeri efter havrødder. Wow. Havrøddebestanden er styrket de seneste år, men reelt så ved vi ikke, hvor stor havrøddebestanden er. Derfor er det fra et videnskabeligt synspunkt enormt interessant at få mere præcise data på, hvor stor er havrøddeopgangen i Vejle Å. Vi skulle jo have lavet den her opgangsundersøgelse og havde haft en tæt dialog med DTU Aqua omkring, hvordan det skulle struktureres. Det er et stort arbejde at lave sådan en undersøgelse, og også et spændende arbejde, så det var et arbejde, vi har set rigtig meget frem til. Hvis en opgangsundersøgelse, så den vi har lavet her i Vejle Å, så er der enormt meget logistik og planlægning. Det kan man gøre hjemme fra skrivebordet, men når først man står ude i åen, så er virkeligheden en helt anden. Jeg tror, vi har bare ramt lidt af regnvejr i hele denne uge der, og det startede det selvfølgelig også med, da vi lagde i op ved Tinka Vadbro her længere op i Vejle Å-systemet. Og fik sat båden i og fik stillet udstyret op, og med stor forventning, så drev vi jo så ned over de første strækninger der.
vil sige, vi blev ikke skuffet. Der var mange fisk, og der var mange flotte fisk og mange store fisk. Jamen, det er bare en vildt fascinerende oplevelse at komme ned igennem Vejle-systemet, specielt over Stryen, ikke også, hvor de nu samler sig her i vinterperioden. Så kommer der bare den ene store havred op efter den anden, og man har pisse svært ved at nå at nette dem alle sammen, fordi de ryger bare til højre og venstre. Så sådan alt i alt, så er det sådan lidt mindblowing, og når man nu har fisk på hjernen, som jeg for eksempel har, så er det jo en kæmpe oplevelse at se, at al den energi, der er lagt i at forbedre Vejle Å, at den rent faktisk så også har båret frugt. Ved opgravsundersøgelsen der benytter vi os af elfiskeri. Det er en skånsom og anerkendt metode, hvor vi kortvarigt bedøver fiskene. Vi tager dem op i båden, hvor vi så kan mærke dem og genudsætte dem. Så det vi gør, det er, at vi tager hver enkelt fisk op, vurderer om der er skader på fiskene, vi ser hvor lange de er, hvilket køn det er, og så får de en fysisk mærkning. For klippet fedtfinden og indsat et lille pitmærke. De pitmærker, som fisket får sat ind under rygfinden, er unikke. Det betyder, at vi kan genkende hver enkelt fisk, hvis vi fanger den igen. Og et eksempel, det er faktisk en fisk, vi fangede og mærkede lige her bag ved mig, hvor jeg sidder nu, ret langt op i Vejle Å. Da vi elfiskede igen i november måned, så blev den fisk faktisk fanget som en gydefisk op i Højen Å, som ligger langt nede i systemet, og som er et af de mindre tilløb til Vejle Å. Den fisk, vi fangede op i Højen Å, er faktisk et godt eksempel på, hvor meget de her havrødder de bevæger sig rundt i systemet. Vi havde også havrødder, vi fangede helt op i toppen af Vejle Å, som vi siden registrerede op i Egtved Å, som var et af de andre tilløb. Så havrødderne de vandrer. Det ved vi fra andre undersøgelser, men det har vi fået bekræftet her. Altså, vi fiskede jo første gang der i uge 41 og 42 for at mærke en masse fisk, og så var vi igen ude i uge 46 og uge 47 for at fiske de samme strækninger igennem og lige lidt ekstra til. Altså, anden gang er det vigtigt at fange så mange fisk som overhovedet muligt, så vi får flest muligt mærket fisk med. Og i og med, at der er et kæmpe potentiale i toppen af Vejle Å, som vi ikke havde dækket første gang, så startede vi højere op og fiskede ned over nogle af de der ret fine strækninger, som ligger deroppe. Og det viste sig så at være en rigtig god idé, for vi fangede over 200 havrødder den første dag, vi fiskede. Der er en, der er mærket her. Der mangler fedtfinden her. Og bipper her, så kommer en lyd, og den har nummer 086894. Så den har vi allerede data på. Vi ved, hvor langt den er. Vi ved, det er en hundfisk. Så den skal faktisk bare ud igen. Kommer der ud til alle de andre. Det gør det, vi kommer op for. Altså, det er jo en engageret flok af mennesker, som er med ude at fiske. Så nogle gange går det også lidt vildt for sig, når man skal nette alle de her store fisk, som lige pludselig vælter op. Og det kan også være lidt hårdt ved udstyr. Det var jo noget af det, vi så oplevede i år. Jeg tror, det var Bjarke, der var revolver hurtig her, og så får nettet en fisk, og i samme omværing får han knækket nettet. Nej! Lige meget, hvor meget man planlægger, så sker der altid noget, man ikke har regnet med. Og det skete også her. Flere gange faktisk. Jeg tror, vi er oppe på at knække 3 eller 4 net i løbet af den her undersøgelse. Der skete det, der altid sker. Ting går jo galt. Så nettet det brækkede. Der var lige rigeligt mange fisk på en gang. Det kunne det ikke holde til. Det er jo helt klassisk, når man har lange dage i felten i alt slags vejr, og det går voldsomt for sig, så er der noget udstyr, der går i stykker en gang imellem. Så lige nu er vi i gang med at prøve at se, om vi kan lave en optimistisk nødreparation af nettet, så vi kan fiske de sidste 2-3 timer, mens der er noget dagslys. Så det krydser vi fingre for, at vi får til at virke. Så vi måtte i gang med sten og lommekniv, og jeg skal give dig skære, og så prøve at få repareret det her, sådan så vi i hvert fald kunne fiske det sidste stykke. Skal vi spare lidt strips til næste reparation? Ja, det tænker jeg. Mit bud er at prøve det her. Men det er jo noget af det, der sker, og det er også noget af det, der er sjovt at være ude. Det kommer til at holde 10 år, det her. eller en halv meter fisk. Jeg tør ikke det. Når vi alligevel undersøger fiskebestanden, så kan vi lige så godt registrere så mange ting, vi overhovedet kan. Måske er det relevant, måske er det ikke relevant. Men i tilfældet her med Vejle Å, der fandt vi faktisk, at der var rigtig mange fisk med hovedskader. Altså voldsomme skader på hovedet, hvor der var svamp i, hvor der var store åbne kødsår. Der står i klemme i et eller andet. Der er mange af de der ting her. Hundfisk, hovedskade. Det er jo også sådan en der, hvor den er højst. Hundfisk, hovedskade. Det forhold, at vi systematisk har registreret de her hovedskader på fiskene,
har gjort, at vi har været med til at løse et konkret problem i Vejle Å. Det viser nemlig, at mere end 15% af de fisk, vi fangede, de havde hovedskader. Det betyder, at man konkret kunne finde årsagen til hovedskaderne, som viste sig at stamme fra et risteværk ved et dambrug. Det problem har Vejle Kommune så efterfølgende løst, så fremover så kan vi ikke forvente at se de her hovedskader på Vejle Å-fisk igen. Altså, sæsonen 2024 har jo lystfiskermæssigt vist, at der har været mange store fisk i åen. Der er fanget rigtig mange fisk på mellem 70 og 85 cm. Og derfor var det jo spændende at se, om vores opgangsundersøgelse viste det samme. Og det gjorde den. Der var rigtig mange store fisk, faktisk helt op til slut 80'erne. Der var faktisk også en her. Den var også stor. Fantastisk. Og hvorfor det lige er i år, at der er så mange store fisk i åen, det er jo altid det store spørgsmål. Jeg er ikke sikker på, at jeg har svaret på det. Nogle gange er biologi bare forunderligt, og så sker der nogle ting. Så vi må nok bare konstatere, at der er mange store fisk, og det glæder vi os selvfølgelig rigtig meget over. Hvis vi skal have et godt estimat, så er det også vigtigt, at vi kommer rundt i hele Vejle Å-systemet. Så ud over hovedløbet har det også været nødvendigt at fiske en række tilløb. Grejs Å er et af de tilløb, vi elfiskede, både i oktober og november. Og generelt var der ret mange havørreder i systemet. Egtved Å var faktisk lidt anderledes end Grejs Å. I Grejs Å der stod der fisk alle steder, altså voksne havørreder, alle de steder, man forventede at stå, så snart der var lidt dybt vand og skjul. Så var det ikke i Egtved Å. Egtved Å løber også i en fredet ådal med stor fysisk variation, rigtig mange standpladser og skjulesteder. Men alligevel så synes vi, at der var relativt få fisk. Om det skyldes, at fisken simpelthen ikke var kommet op endnu, eller at havrebestanden ikke er stor nok til at fylde Egtved Å op, det ved vi ikke noget om. Men der kunne godt have været flere fisk i Egtved Å. Til gengæld var der nogle meget store fisk deroppe, og vi fangede flere fisk over 80 cm. Faktisk blev den største fisk, vi overhovedet har set, den fangede vi i Egtved Å, en stor hanfisk på 88 cm. I løbet af opgangsundersøgelsen har vi fanget mere end 1.150 forskellige havørreder i Vejle Å. Det er en del, og vi ved nu, at opgangsestimatet i 2024 er på ca. 3.300 havørreder, altså voksne havørreder, som vandrer op i Vejle Å for at gyde. Og det må jeg da indrømme, det er faktisk færre, end jeg havde troet, og specielt på baggrund af den lystfiskersæson, vi har haft, hvor der har været mange og flotte fangster i åen. Jeg havde måske forventet, at der var en 4-5.000 havørreder. Men det vidner jo bare om, for det første, hvor effektive lystfiskerne er til at fange ørrederne, men også, at vi har muligheden for at øge den her bestand meget mere. Lystfiskerne de er gode til at registrere deres fangster, og vi ved også, at de har fanget mere end 1.000 fisk i løbet af 2024. Det vil sige, at de faktisk har fanget næsten en tredjedel af hele bestanden. Er det så et problem? Det ville det måske være, hvis de har hjemtaget dem alle sammen. Men faktisk så genudsatte man næsten 60% af de havørreder, man fangede. Hvis genudsætningen bliver gjort efter anbefalingerne, så overlever langt de fleste havørreder. Det betyder også, at de havørreder, som lystfiskere har genudsat, de bidrager aktivt til gydningen. Undersøgelsen i Vejle Å her i 2024 er unik i den forstand, at vi nu har et præcist estimat for, hvor mange havørreder, der gik op i Vejle Å, samtidig med at vi ved, hvor mange lystfiskerne fangede. Det gør, at vi har et utroligt godt fundament for at rådgive omkring den fortsatte forvaltning af en bæredygtig havbestand i Vejle Å.
Vi skal fortsætte det gode arbejde, vi allerede har i gang med at forbedre de fysiske forhold herude, både i åen, men også i særdeleshed op i de små vandløb, som løber til Vejle Å. Og vi har lige nu gang i et stort projekt, hvor vi har fat i 8 km hovedløb af Vejle Å, og jeg tror, det er 7 eller 8 tilløbsbække. 14-15 år siden, der var åen fuldstændig udrettet og lå heroppe bagved. Så lavede man et genslyngningsprojekt hernede over Toskind, hvor man lagde åen tilbage i sin naturlige slyng og lagde store stryg ud med grus og sten og så videre. Og det var så det tydeligvis, at havet nu er kvitteret for. I kunne se, hvor mange fisk der var deroppe. Så vi vil fortsat i de næste mange år have et stort fokus på at forbedre de fysiske forhold i Vejle Å. Det er den eneste vej frem, hvis vi vil skabe grundlaget for en sund og en endnu større havbestand end den, vi har i dag. Vejle Å, og ikke mindst Ådalen, er unik i den forstand, at den har nogle gode grundlæggende forudsætninger for at kunne huse en rigtig stor ørredbestand. Der kan således være mange flere havørred i Vejle Å, end der er i dag. De tiltag, som har skabt fundamentet for en stærk og vild havbestand i Vejle Å, er derfor også relevant at bringe i spil, når man skal arbejde med genoprette små og sårbare fiskebestande mange andre steder i Danmark.